Velkommen til Slagelse Kommune. Velkommen til den danske del af Nordsøen. Man siger, at havet giver og havet tager. Vi har igennem århundreder været vant til stormfloder i Danmark og har jo taget kampen op mod naturkræfterne. Det er ikke altid nok at gøre det. Man skal ind i et større samarbejde, fordi man kan sige, at vind og vand og storm, det kender ikke landegrænser, så derfor er det rigtig fornuftigt, at Nordsjølandene er gået sammen om at finde ud af at udvikle nogle projekter, der kan være med til at tage kampen op mod naturkræfterne. Der har så kørt et SUSCOT-projekt igennem nogle år, hvor man udveksler erfaringer. Danmark har haft mange erfaringer i forhold til stormfloder, men også i forhold til at inddæmme land. Så jeg håber på, at det projekt her kan være med til at give inspiration og give viden videre, sådan at man kan benytte sig af hinandens gode idéer. I Danmark der er vi tre kommuner, der er gået sammen. Det er Lolland, det er Odsherred og det er Slagelse, og så er det Kommunernes Landsforening, som sammen er gået med i det internationale projekt, som er betalt af Interreg via EU. I Slagelse Kommune er vi meget bevidste omkring vores meget lange kystlinje på ca. 180 km. Det er en attraktion for vores borgere, det er en attraktion for turisterne, og det vil vi gerne bevare også i en fremtid for de kommende generationer. Og derfor er det væsentligt, at vi får fundet ud af, hvordan sikrer vi så kysten, hvordan går vi i samarbejde med de lokale lodsejere, og hvad kan vi i øvrigt gøre for, at vi stadigvæk har en attraktion om 100 år.